du skal lige se nu. Hej alle sammen, I er tilbage. Det er i dag torsdag, dag 4. Og der er dårlige nyheder. Som I nok kan se, så har vores elskede studie det ikke særlig godt. Vi havde et lille uheld i år med et lys. Ja, så konklusionen er, at vat og ild, det er ikke en god kombination. Og vi siger selvfølgelig undskyld til Simon Hylborg, som havde lagt næsser til, som ikke overlevede branden. Og det skal også lige siges, at der var ikke nogen, der kom til skade. Det var kun lige vores spor her. Ja. Så nu synes jeg, vi skal tage 20 sekunder stilhed med vores elskede studie. Oh, hej folkens! All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no express. Ja, men vi skal vist også videre, så vi lader lige varme at tænde lyset i dag. Ja, og jeg tænker egentlig bare, at vi skulle høre noget dejlig musik, som vores musikere er i gang med at spille. Hey. Hvad er din rolle her i musicalen? Jeg spiller musik. Fedt. Hvad er din yndlingssang fra musicalen indtil videre? Det er nok Kul, den første. Den er ret lækker at spille. Fedt, mand! Ja. Det skal nok blive virkelig godt. Ja, det skal det. Og jeg tænker også lige, at vi skal ned og besøge julemarkedet, fordi jeg hørte i gang med at lave nogle småt her. Og vi kom i går til at sige, at man ikke kan købe bolcher. Eller man kan købe bolcher. Det kan man ikke. Det er vi selvfølgelig ked af, men I kan købe alt det andet, æbleskiver, aftensmad. Så det synes jeg, I skal gøre. Ja. Hej Simon. Hej. Hvilken kage er det, I gang med at bage lige nu? En form for cookies. Wow. Kan man godt spise dem godt? Ja. Hop! Det ser rigtig lækkert ud, men jeg tænker også, at vi skal også lige rundt på skolen og se, hvad der sker. Ja, fordi det er noget med, at der er første gennemspilning i dag. Så det bliver spændende lige at se alle komponenterne være sammen på én gang på scenen. Jeg mangler lige Martine. Du er virkelig færdig, ikke? Jo, men I kender Martine. Hvor er sikkert lige fundet? Hej, vi så har Miss Miller. Hej, Noah. Hej, jeg kan se, der står så julebanko på din computer. Ja. Hvad gør det ud på? Ja, det gør det. Det er banko på lørdag 17.30, hvor vi skal holde et mega fedt banko her på SE. Det skal I være med til. Selvfølgelig skal vi det. Michael Jordan. Hej Karoline. Ja, hej Noah. Hvad har inspireret dig til at lave dansene til Miros musical? Jeg fik jo nogle gode sange, som Line og Daniel sammen har lavet. Og så tror jeg bare, alle tankerne fra musicalen sammen blev til... Det ved jeg ikke! Ja, kort og godt svar, ikke? Vi ved det ikke, men det bliver godt. Hej Laurits. Hallo. Hvad er det, du har gang i lige nu? Jeg bliver sat kamera op til livestream. Yep. Og hvorfor er det, at vi livestreamer? Det er for, at dem, der ikke kan komme og se det, de kan se det derhjemme i stuen. Lige præcis. Så følg med, uanset om du kan komme eller ej. Hej Sara. Hej. Hvilken sang er din yndlings fra musicalen i år? Det er selvfølgelig, vi skal på kul. Eller jeg ved ikke, hvad den hedder. Okay, det er også lige med, hvad den hedder. Men må vi høre, hvordan den sang lyder? Ja, kul. Det er det bedste sted at være, for det er der, hvor alt det fede sker. Det er lige en sneak peek. Wow! Ja. Okay. Hej Emma. Hej. Jeg har hørt, at du skal starte hele musicalen ud. Ja, det skal jeg. Hvad er den første replik, du skal sige i musicalen? Nu er det sådan, det er ikke helt lige musicalen, jeg er med i. Det er bare lige starten. Ja, ja, men... Jeg skal sige, åh, det frustrerer mig. Fedt! Og det var vist alt for i dag, men inden vi lige slutter af, så har vi jo en lille pakkekalender. Ja, for heldigvis så brændte den ikke. Så jeg tænker, Kruse, vil du ikke have ham? Jo da. Ja. Jeg er meget sådan en karakter. Hvad kan du fortælle om din situation her?
Som der er skidt, det er, at jeg pirkede lidt fra plov, og nu er jeg fået køkkenvagt. Og Markus, hvad er det egentlig, du er her på skolen? Jeg er ansat som volontør på skolen her. Så vi vil altså bare gerne sige tak for i dag. Og så ses vi jo forhåbentlig i morgen. Ja, hvis vi ikke har brændt skolen ned til da.